Jeg troede, Japan det var sådan papirshus og samuraier og sådan noget. Kendte ikke særlig meget til Japan. Vi har aldrig været i nærheden af Asien. Altså, dårligt nok været uden for Europa. Men ikke dårligt nok været uden for Skandinavien. Jeg kan huske, at IMI sendte os på engelsk kursus, inden vi tog til Japan. So when we go out on the street, we walk left. And make left side, yeah. Og vi kommer ned, og det er jo syret i sig selv, for der står en masse japanske fans i lufthavnen, da vi så ankommer. Okay. Fans, altså hysteri, som vi selv har set det på fjernsynet. Kæft, hvor er den anden kø. Jeg kunne mærke, at man var blevet rockstjerne et eller andet sted, fordi at det var lige meget, om det var om natten, eller om dagen, eller i flyet, eller hvor fanden du nu var, der var der bare fans. Og de var store, altså det var sådan en rigtig rock'n'roll-liv, vi lige pludselig fik oplevet med fede hoteller og flyve med jumbojet fra by til by. Efter som tre unge mennesker stjerner, så tager vi jo bare en gang. Yep. Vi er så store hernede. Og det er det onsdag. Første gig i Japan i 14 år. Jeg synes ikke, jeg kan tillade mig at forvente noget som helst. Alene det, at bookingselskabet er med på at booke jobs nu, og har gjort det, og det synes jeg er allerede det er fint, ikke? Excuse me. Yes. I want to take a number, just so. Yes. Picture. Yes, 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 yes. Har en feeling af, at de har set koncerter i 90'erne? Were you ever at a Dizzy, Miss Lizzy concert in the 90s? Were you at the concerts back then? You were? Okay. I think I can recognize your face actually from back then. Did we meet then? Yeah. Can you see? Jeg kan huske det. Hey. Hold da kæft. Ja, ja. Two. Det skulle jeg ikke bare lide. Two. Fedder gruppehalen. Ja.